godt i det der. Hvordan kan det ske her? Jo, træning. Og det er godt, der viser det, hvad der overhovedet ikke. Ja, kan vi få ham omgang? Kan vi få ham deroppe også, så I kan se ham heroppe? Vildt godt kørt det der. Der er ikke skide plads i vores, som de klarer nu. Men det fungerer det her. Sådan her.